Hej alle sammen, velkommen til den her video i dag. Velkommen. Jeg står lige i Charlør station. Kan I se her? Og jeg er på vej hjem lige nu. Så lad os gå videre. Hyg. Hej alle sammen, velkommen. Vi er kommet videre, og nu står jeg i S-toget nu. I kan se, lige nu står jeg inde i S-toget, og jeg er på vej hjem nu. Så I kommer til at se med mig fodbold i dag. Fordi husk i morgen, Danmark to Nation spiller i morgen. Så husk at trykke. Husk at like og subscribe den her video, så I ikke glemmer det. Og husk, ja, så kan I se, ja, lad os gå videre. Vi nu ser England versus Iran. Fordi husk i morgen, at husk at Danmark og Tunisien, de spiller i morgen. Ja, husk, de spiller i morgen klokken 14. Så husk at se på DR eller de andre, ja, jeg bestemmer selv. Så lad os gå videre i videoen. Bum. Nu. Hej, jeg er som ven. Så er kampen nu, starter nu. Og jeg har den her Danmark. Lort. Hør ovenpå. Som I kan se her. Så. Ja, I kan se her. Så ja, I kan se her bedre. Kom så, Danmark. Kom nu. Kom. Kom så. Jeg ser, nu starter kampen der. Danmark Tunisien. Så stadig 0-0. Så jeg håber bare, at Danmark vinder. Så ja, nu ser jeg lige kampen. Og jeg fortæller jer, hvem der har scoret. Og ja, hvem der vinder til slut. Så lad os gå videre.